hedder Mette Gregersen, og jeg er bibliotekar her ved Odense Biblioteker og Borgerservice. Og jeg er Birgitte Vestergaard, og jeg er også bibliotekar her ved Odense Biblioteker og Borgerservice. Her på biblioteket der har vi i mange år haft en tradition for at arbejde med udsatte grupper. Og i takt med, at Odense Kommune har valgt at være en demensvenlig by, så har vi sat ekstra fokus på netop demensområdet. Det vi vil fortælle om nu, det er en af de mange aktiviteter, vi har lavet med en gruppe af borgere med demens. Og den metode, vi fortæller om nu, det er det, der bliver kaldt spoken word. Og det kom så faktisk af, at vi har her på biblioteket en sprogcafé. Og en dag, jeg gik forbi, sad det i vores bibliotek og havde besøg af en digter, som fremførte sine spoken words. De mennesker, der var i sprogcaféen, de kunne ikke ret meget dansk. Men han fremførte sine digte, han opførte dem nærmest med rytmik og med forskellige tonefald og gestik og mimik. Og selvom de ikke forstod de ord, han sagde, så forstod de faktisk betydningen af de digte. Og så tænkte vi, at når man kan optræde på dansk for nogle mennesker, som ikke forstår det danske sprog, så kan man måske også ramme borgere med demens og få dem til at sanse den her litteratur på en eller anden vis. Vores målgruppe for den her seance, det var jo folk med en demensdiagnose i en tidlig stadie. Og vi har tidligere samarbejdet med noget af her Demensfællesskabet Fyn, som ligger her i Odense. Og Anja Kajberg, der er leder af det der, hun satte os i forbindelse med nogen inden for netop den her målgruppe. Og vi valgte så at invitere deres pårørende med for at lave en mere tryg og mere hyggelig stemning for dem. Vi valgte at afholde aktiviteten i de lokaler, som borgerne med demens var vant til at komme i, det vil sige i Demensfællesskabet Fyns lokaler. Og der havde vi så dækket bordet med kaffekopper, og vi havde sørget for, at der var sandwich, så ingen skulle gå hjem og lave mad. Aktiviteten lå sidst på eftermiddagen, netop fordi at vi havde pårørende med, og nogle af de pårørende arbejder stadigvæk, og de skulle også have mulighed for at være med. Vi brugte ikke nogen materialer, Martin Anker Jørgensen, han fremførte sit digte, og så lyttede vi bare. Men der var faktisk flere af dem, der bad om at få digtene på tryk bagefter, fordi de gerne ville genopleve dem, og det gjorde så stort indtryk på dem. Så det havde nok været en god idé at udlevere dem på tryk i første omgang. Det viste jo, at valget af Martin Anker, det var rigtig godt, fordi at Martin Anker er en meget levende person, og han startede så med at præsentere sig selv og også præsentere sin egen sårbarhed over for den her gruppe af mennesker. Og han er en levende person på den måde, at han nærmest er en skuespiller. Altså han bruger hele kroppen, når han fremsiger sin digte. Han har gestik, han har nogle talemåder, så man kan ikke andet end som tilhører lade sig rive med af hans digte. Vi valgte, at det her tilbud det skulle være for en gruppe af borgere med demens, men også for deres ægtefælle eller en tæt god ven. Og det gjorde vi, fordi vi var blevet opmærksom på, at mange mennesker med demens ikke har mulighed, eller ikke har overskud, eller tør ikke deltage i større kulturelle begivenheder. De har måske været vant til at gå i teater, gå til koncerter, gå til foredrag. Men fordi man ikke, altså man kan blive bange på for mange mennesker, der kan være for meget støj, der er mange årsager til, at man ikke gør det mere, så har de her ægtepar ikke samme mulighed for at få nogle fælles oplevelser. Og det valgte vi så, at det var en af vores motiver for at lave de her aktiviteter, det var, at man som ægtepar skulle have nogle fælles kulturelle oplevelser. Efter vi har haft nogle arrangementer med gruppen, så har vi jo fundet ud af, at der er nogle guidelines, der sådan er lidt vigtige at huske. Og den ene kan være, at det er vigtigt, at man er tydelig vært, så de ved, hvem det er, de skal henvende sig til, hvis der er nogle spørgsmål. Det er vigtigt, at man gør omgivelserne hyggelige, og hvis det er muligt, også genkendelige. Så vi har altid sørget for, at der er dækket op og en kop kaffe efterfølgende. Og vi har også synes det var vigtigt med de pårørende igen går for at gøre arrangementet rigtig trygt. Og noget, vi synes, der har været rigtig vigtigt, det er, at der er den her mulighed for at afslutte et arrangement med samtale bagefter.